og børnebørn. En hilsen hertil fra Bogø, hvor Søren og farmor er ude at gå tur. Vi skal ned og gå en tur ned i skoven, der hedder Østerskov. Den ligger på den østlige del af Møn, op mod Sjælland. Men her kan I se, at der er nogle heste, der er blevet lukket ud. De er i gang med at spise noget græs. De fryser, så de har tæpper og det hele på, og et dækken. Så står de og hygger sig her. Det tror vi nok, de gør. Nogle gange kommer de hen, fordi de tænker, er der nogen her, der har gulerødder med? Men det har vi ikke. I kan se, der er en dernede, der kigger op og holder øje med os. Er der gulerødder i lommerne? Men det er der ikke. Nu går vi en tur ned i skoven. Hestepøller. Hold da op. Så det, de spiser, kommer ud i den anden ende. Ligesom når I får kødsovs og pasta. Det er et meget fint lille sted her. Og det er Søren. Han er ved at ud på tur. Hej Søren. Nu går vi ned i skoven. Så kan det være, at vi sender en lille video lidt senere også. Farvel heste. Ingen gulerødder. Hej hej.